fordi du tror, du har gang i. Nej. Nej! Ja, du tror, du har gang i din møgunge. Jeg laver ikke noget! Hjælp! Nej! Burde du ikke lave lektier, hva'? Nej! Min skarntunge. Hvad er det her for noget? Hvad er det? Ikke noget, det er ikke noget. Kom med mig. Nej. Du, hun er en uopdragen møgunge.